Glumentrol er ikke alt det, de går og siger derude. Se med til slutningen. Denne video kan redde din tegnebog og især dit helbred. I denne video vil jeg fortælle dig alt, hvad jeg har fundet ud af om Glumentrol. Om det virkelig leverer det lover, om det er værd at købe nu i 2026, og om det kan være nyttigt for dig. Bliv hos mig til slutningen, for jeg vil give dig et tip, der kan redde dig fra at ødelægge dit helbred, og samtidig smide penge ud af vinduet. Glumentrol lover at hjælpe dig med at støtte sunde blodsukkerniveauer og kickstarte et naturligt fedttab ved at aktivere din metaboliske switch. Men er det sandt? Ja og nej. Jeg skal forklare dig det. Glumentrol indeholder aktive ingredienser i formlen, der hjælper med at genaktivere GLUT4-receptorerne, som hjælper dine celler med at optage glukose effektivt. Med ingredienser som sucre hjælper det din krop med at regulere glukose, så du undgår energicrashes og holder styr på sukkertrangen. Og det er især vigtigt for dem, der kæmper med stadigt fedt og svingende blodsukker. Men lad os være ærlige. Hvis du spiser som et gammelt svin hver dag, vil det ikke gøre mirakler. Intet kosttilskud gør mirakler, få det ind i hovedet. Forskellen er, at Glumentrol er baseret på klinisk dokumenterede næringsstoffer, der faktisk har en effekt på din metabolisme. Undersøgelser viser, at stabilisering af blodsukkeret virkelig har betydning for vægttab. I modsætning til mange andre produkter derude, der ikke har nogen videnskabelig baggrund. Da vi nu er ved formlen, så lad os se på, hvilke ingredienser der er i Glumentrol, og hvordan de hjælper. Det indeholder en kraftfuld blanding af berberin, kanelekstrakt, krombicolinat, gymnemablade, olivenbladekstrakt og gurkemeje. Disse ingredienser arbejder sammen for at forbedre insulinfølsomheden, reducere sukkeroptagelsen og dæmpe inflammation i kroppen. Og bivirkningerne? Er der nogen? Ja, det er der. Der har været enkelte rapporter, men det er sjældne tilfælde. Og virkningerne er milde. Og det kan i virkeligheden ske med at være et kosttilskud, fordi hver krop reagerer forskelligt. Men generelt tåles Glumentrol rigtig godt. Hvis du har alvorlige helbredsproblemer eller tager medicin, er det en god idé at tale med en læge først. Nu til en kæmpe fordel ved Glumentrol. Det har en 30-dages tilfredshedsgaranti. Ja, en måned til at teste produktet, se om det virker for dig. Og hvis det ikke gør, kan du få dine penge tilbage. Som jeg altid siger, det koster ikke noget at prøve. Men pas på, denne garanti gælder kun, hvis du køber på den officielle hjemmeside. For at gøre det nemt for dig, er linket i beskrivelsen af denne video. Køb ikke på andre markedspladser, der er meget svindel derude. Måske spørger du dig selv. Er det noget for mig? Lad mig forklare, hvem jeg synes, det virker bedst for. Hvis du føler, at dit blodsukker svinger meget, du har konstant lyst til søde sager, og du har svært ved at tabe dig trods sund kost, så er det meget muligt, at din metaboliske switch trænger til hjælp. I dit tilfælde er det værd at teste, men uden at forvente mirakler, bare som en solid støtte. Men hvis du lever af junkfood og tror, at en kapsel kan fikse alt, så lad være med at købe den. Spar pengene og bestil en pizza i stedet. Så er Glumentrol det værd? Efter min mening, ja. Det kan hjælpe dig med at stabilisere dit blodsukker og støtte dit vægttab, så længe du forstår. Det er ikke magi. Det er en metabolisk støtte med videnskabelig baggrund. Med 30 dages garanti er det værd at prøve. Men køb på den officielle side, så du ikke risikerer dit helbred eller dine penge. Linket er i beskrivelsen af denne video. Det var alt for i dag. Jeg håber, jeg har hjulpet dig med at tage en klog beslutning. Hvis du har spørgsmål, så skriv dem i kommentarerne. Vi ses næste gang.